Det er jo sådan lidt en uvirkelig verden, hvis man kan sige det på den måde. Lige pludselig så blev jeg ramt af en lang række forskellige symptomer, som lidt gjorde, at jeg forsvandt ind i mig selv. Første gang blev jeg enormt bange, fordi jeg var godt klar over, at jeg havde en grad af fornuft tilbage. Og jeg var godt klar over, at der var noget galt. Jeg glemmer aldrig dengang, at min veninde hun kom til mig og fortalte, at hun havde stået nede i byen og overhørt to piger, der snakkede sammen om Mads. Og hvor den ene så siger, hvem er Mads? Og så siger den anden pige, det er ham der psykopaten. Det er først, når du snakker med skråstreger eller møder dine indre dæmoner, at du kender dig selv. Ja, det er filosofisk. Ja, jeg er gået længe. Jeg er gået længe og arbejde på den. Vi har sådan en rute hjemme fra vores hus af rundt. Landsovn rundt på, det er, ja, hvad er det, 8 kilometer eller noget, som han løb, indtil han toppede 70 kilometer. Det var ligesom det, at der sådan rigtig kom skridt i det hele, kan man sige. Ja. Og så startede Mads der, hvor de fleste andre slutter. På toppen, ikke også? Ja. Til et verdensmesterskab. Der startede Mads. De sitter derovre. Dem op. Bare der kommer en mål. Hey! Men Mads, kan du ikke forstå, hvis nogen er usikker ved at lade en tidligere skizofren flyve? Jeg forstår udmærket den utryghed, der ligger i at lade psykisk syge patienter føre en flyvemaskine. Men helt principielt er det forkert, at man ikke har de samme rettigheder som alle andre raske, når man helt aktuelt er rask. Der er jo ingen hindringer for, at du skulle kunne få et flycertifikat. Nej. Men det har de så, og det er måske deres fordom omkring, hvad det vil sige det at have nemlig, haft skizofreni, at det, du kan blive farlig og gøre nogle vanvittige ting og lige sådan noget, ikke? Lige nøjagtigt. Ja. Men den kamp, den tager jeg så med dem. Ja, det synes jeg, du skal gøre. Jamen, det gør jeg også. Og det er en god kamp. Har du andre drømme end at blive pilot? Jeg har masser af drømme. Okay. Hvad kunne være nummer 2 drømme ved siden af at blive pilot? Det er egentlig irrelevant. Dine venner, din omgangskreds, dem du kender godt, de støtter dig. De forstår dig. Bliver de ved med at gøre det de næste 10 år frem? Jeg blev stemplet, dengang jeg blev syg. Jeg kan ikke få lov til at slippe af med igen. Jeg synes, det er uretfærdigt. Jeg synes, det er en pinlig paragraf i europæisk lovgivning. Det synes jeg. Jeg kan godt få andre på øje på andre pinlige paragrafer. Det er europæiske lovgivning. Og det siger jeg ikke for at drille, men det siger jeg, fordi der er mange kampeoptagninger. Mange kampeoptagninger. Det var tydeligt, at hvis de kunne gøre noget for os, så ville de gøre noget. Så det er jo ordlyden af den... Du er for naiv, Jørgen. Nej, gud ja. Det er jo for naiv. Der vil jeg give min far ret, fordi den velvilje har jeg også mødt det sidste års tid. Du er for naiv. Det har ikke ført nogen steder. Oprindeligt så var planen, at hvis bare skulle have været herinde til en enkelt samtale, så var der blevet lavet en erklæring, der sagde, om jeg havde været syg eller ej, og så havde jeg fået lov til at flyve, eller jeg havde ikke fået lov til at flyve. Kort bukser. Det er pissekoldt. Det er et princip. Det er mange principper i dig. Jamen, det er der nemlig. Jeg er meget principfast. Ej, det er en lille påmindelse om at være vedholdende og udholde. Det er derfor, jeg gør det. 7 år og 3 måneder nu. Går du også om kortbukser om vinter? 7 år og 3 måneder, ja. Kommer du altid i korte bukser? Yes. Ja. Også om aftenen? Altid.